Jeg står i en Otlo Evolution Warm sportsundertrøje. Den er ikke helt tilfældigt blevet kåret som den bedste i en test for nylig hos Aktiv Træning, hvor den fik 6 ud af 6 stjerner. Det synes jeg bestemt, den er værd. En fantastisk spidsundertrøje med 3D-effekter i albuer og rundt omkring, så du har fuld bevægelighed. Mesh her foran, der er strækbart, og den holder sin position nede omkring. Den formår at transportere sveden rigtig, rigtig godt, og derudover så bruger den Otlos svedeffekt, så den kommer ikke til at lukke på samme måde, som du er vant til hos andre svedundertrøjer. Så sidder den bare helt vildt godt. Der er zip halvvejs ned her, så du kan lyde lidt op, hvis det bliver lidt varmt. På en sommerdag, hvor solen ikke er fuldstændig fremme, kunne man sagtens bare løbe denne her alene. Det er den også, kan man også bruge fantastisk til. Men ellers det eneste dag efter vintersæsonen. Gå efter denne her, hvis du har brug for en all-round svedundertrøje. Den fås i den farve, jeg har på her, og så en sort og en grå. Den er topklasse.